Sådan beregner vi CO2-aftrykket på din emballage. Emballage spiller en stor rolle i mange virksomheders dagligdag, og dermed også i deres CO2-regnskaber. Derfor har vi hos KD Emballage gjort det let for vores kunder at få svar på, hvor meget CO2 deres emballage udleder. Kig efter beregner-ikonet, når du køber varer. Med vores CO2-beregner kan du få konkrete tal på, hvor meget CO2 din emballageløsning udleder. Lige fra emballagen bliver produceret, til du står med din vare i hænderne. Beregningerne kan bruges som dokumentation i virksomhedens samlede årlige klimaregnskab. Hvordan beregner vi CO2-aftrykket på din emballage? CO2-beregneren fungerer som en stor, avanceret regnemaskine. Når vi indtaster dit valg af emballage, kommer der et tal ud, der viser produkternes CO2-aftryk. Beregneren er udviklet i samarbejde med organisationen World Perfect og tager højde for både Scope 1, 2 og 3 for emballagens CO2-aftryk. Det første, vi kigger på, er materialevalget. Ofte vil det være pap eller plast, der kan være lavet af genanvendt eller nyt materiale. Dernæst ser vi på transporten fra produktionsstedet og til vores lager. Der er forskel på, om materialer skal fragtes fra f.eks. Tyrkiet, Polen eller Danmark. Hver kilometer påvirker CO2-regnskabet. Når vi opbevarer varer på vores 11.000 kvadratmeter lager, bruger vi energi på strøm og varme til lys, opladning af vores trucks samt varme på lager og kontor. Den sidste del af udregningerne afhænger af, hvor langt og hvor ofte varen skal fragtes, når den skal ud til dig. Det gælder især antallet af leverancer. Jo færre leverancer, desto lavere CO2-aftryk. Vi kommer altså hele vejen rundt, når vi tænker CO2-aftryk. Hvis du ønsker det, kan vi bruge resultaterne fra CO2-beregneren til at gennemgå, hvordan du konkret kan nedbringe din virksomheds CO2-aftryk. Det er helt op til dig, om du ønsker at reducere udledningen eller ej. Vi kommer blot med forslag. Det vigtigste for os er, at du får overblik over klimaeffekten og CO2-udledningen på din emballageløsning. Kontakt os i dag, hvis du vil have hjælp til at komme i gang.